said little good dog. Så det er egentlig foredraget, det er hjælp min hund trækker. Praktisk info. Han har meget hvide tænder og meget lige tænder, og jeg ved ikke om det er Photoshop, men jeg synes det er et fedt billede. Så derfor tog jeg det bare op. Praktisk information, det er, at det har vi sagt, at Faceline der, han laver alt det her video. I må gerne også tage billeder, I må også gerne tage videoer selv. Så skal jeg så bare lige huske at give jer et lille fif. Det er, når vi har vores telefon sådan her, så lad være at filme sådan her. Læg den ned sådan her. Så får I bredformat. Og så ser det rigtig godt ud på Facebook, når I gør det, eller på jeres egen side. Der er det, I får de sorte ude. Det var et hundeforedrag, det er jeg godt klar over, men hvis I gør det alligevel, så er det bare, ja, det har jeg lært. Og det er rigtig godt. Og så, ellers så sæt den på lydløs, eller på flytilstand, eller et eller andet, ikke? Sådan så ikke er... At der er alle de her BMLM'er. Ikke for mig, jeg kan sagtens håndtere det. Det er mere teknikken, der ikke er super glad ved det. Der kommer også på et tidspunkt, hvis der er noget med nogle spørgsmål, så har vi Bettina. Hende sover jeg også sammen med. Så det er også en, jeg pleaser rigtig meget. Blandt andet, fordi jeg sover sammen med hende. Hun kommer rundt med sådan en isvaffel. Det er sådan en, dog, jeg hedder Svend Bent. Hvad vil du spørge om? Og den ser sådan der ud. Og det er også fordi, at når man spørger om et eller andet ude i lokalet, sådan rent teknisk, så siger vi, hey Henrik, du sagde lige før, kan det passe, og bla bla bla. Prøv at det kommer ikke med på lyden, hvis I ikke får den der oppe i. Og så skal jeg gentage jeres spørgsmål. Åndssvagt, kan lige så godt, hey, lige få den her, ikke? Så det er også sådan rent praktisk. Jeg spørger om noget, ja, det vil du gerne her. Og så kommer det på, ikke? Så er vi jo hos Huset i dag, jo. Hey, tak for det. Jeg synes, det er rigtig cool, at vi har fået lov at være her og laver det her foredrag. Men Katrine har også nogle ting, som hun godt vil sige. Ja. Inden at hun får lov at sige noget, så vil jeg lige sige en anden praktisk ting. Det er sådan en goodiebag her. Der ligger også sådan 2 flyere hernede i. Og det er for os af. Og den ene, den er grøn, den anden, den er rød, og det repræsenterer et ja-nej. Nogle gange, hvis jeg spørger om noget, hvis jeg spørger, og I så svarer, det er meget nemmere at se. Jeg mener ja, så grøn, vi går over, ikke? Det er den, ja, vi må gerne gå over. Rød, nej, lad være med det. Så jeg siger nej, eller ja, ikke? Den skal I bruge på et tidspunkt. Lige om lidt, faktisk, når vi er færdige med det her, inden vi rigtig går i gang, så får I et spørgsmål. Så det er bare at hive dem frem med det samme. Tak fordi du må være her. Jamen selv tak. Du vil jo også gerne sige noget om noget praktisk, for det er jo dit hus. Ja, du ved, hvordan det fungerer, og hvad der kommer til at ske. Afstanden er fin. Nå, okay. Ja. Jamen, du skal bare foran. Ja. Velkommen alle sammen her i Huset Danmarks Hus. Jeg hedder Katrine Linde, og det er mig, der ejer brandet i Danmark. Og vi har vores hovedkontor, vores hovedlager her i ejendommen. Jeg har i dagens anledning lavet goodiebags til jer med nogle vareprøver og menukort, der ligger visitkort lidt forskelligt. Og det håber jeg, I vil tage med jer selvfølgelig og prøve det af, og forhåbentlig bliver rigtig glade for det, ligesom mange andre. Praktisk info. Så er det sådan, at herude, når I lige smiger jer igennem her, så er der 2 toiletter. Ud igennem den dør, så er der herre- og dametoilet, og det må I jo så fordele jer, som det passer. Det er godt for mændene, hva'? 1, 2, 3, 4, 5. Hvis I har lyst til i løbet af de 2 pauser, der kommer i løbet af foredraget, at komme ud og få lidt frisk luft og strække ben og så videre, så går I bare ned ad trappen og ud den vej, I kommer ind. Og der er jo masser af plads derude. Der er kaffe og te, og der er hjemmebag fra Bettina.
småkager og kage og så videre, så der skulle være stort set alt, hvad hjertet bliver. Og det er vist rigtig hjemmebagt. Det er ikke hjemmebragt. Hjemmebagt. Det er rigtig hjemmebagt. Fuldstændig. Og brunkager. Ja. Og en kanelkage. Fantastisk. Fantastisk. Så det var sådan lidt omkring det praktiske. Jeg sidder nedenunder primært og arbejder, men jeg kommer selvfølgelig også op, og i pauserne vil jeg selvfølgelig være her, så I kan stille en masse spørgsmål. Therese er her også. Og når hele foredraget det slutter omkring kl. 3, så er I rigtig hjertelig velkommen til at købe foder. Jeg giver 20% i dagens anledning, og bærer det selvfølgelig gerne ud i bilen, sådan er vi også. Wow. Og det er mobile pay. Så I siger bare til... Vi tager ikke dankort i dag. Nej, dankort det er ligesom lidt. Ja, okay. Så vi bruger mobile pay primært. Så der skal I være rigtig velkommen til at bestille og tage med hjem i dag og få de 20%. Og det er i dag, det gælder. Det er i dag, de 20% er. Og så tager vi den bare herfra. Og I er velkommen til at stille spørgsmål i pauserne, og hvornår der er tid, eller til sidst her, når vi slutter. Og ellers så vil jeg ønske jer et rigtig godt foredrag med masser af inspiration og læring, og hvad der ellers måtte komme på banen i dag. Ja? Super. Tak. Ja, selv tak. Super tak til Katrine. Det var dejligt. Som sagt, så fik I jo det her målemandskort, skulle jeg sige. Dommerkort hedder det jo egentlig. Rødt og grønt, ikke? Nej, gul. De laver gul jo. Jo, der kan man godt få en advarsel. Det kan du ikke her. Jeg stiller jer et spørgsmål nu. Jeg skal egentlig bare svare. Sådan, hvad jeres umiddelbare mening er. Sådan, vi skal ikke sidde og tænke over det kvarter, vel? Fordi at... Og så vil jeg godt bare se det sådan derude. Hvad mener vi? Og det er, skal vi lave om på ting, der virker? Er der ikke noget måske-kort? Det gule kort, det er det måske-kortet. Det kan man ikke. Det gule kort, det der, det går ikke. Så der var rigtig en enkelt ja. 2. Rigtig mange nejer. Har du taget en beslutning? Ja. Okay, godt. Så der er, som jeg ser det, 80%, der siger, det skal vi ikke. Det er godt. Så er vi der. Jeres forventninger til det her. Grunden til, at jeg egentlig spørger jer, jeg er godt klar over, at det er, at I har en forhåbning om, at det er, at jeg kan på en eller anden måde hjælpe jer og jeres hund til at, hvordan holder vi op med at trække. Det er jeg helt med på. Men hvad er jeres forventninger egentlig hellere? Altså også, udover det her. Hvad forventer I til det her i dag? Og der må I gerne lige op, og så kommer B lige rundt. Der er her, betyder det. Jamen, mine forventninger er, at jeg er jo selv træner, og jeg synes, at jo mere viden jeg får, og flere teorier, flere muligheder har jeg, når jeg kommer ud. Så cool. Jeg er egentlig her for inspiration. Ja, for at se, om du kan få en eller 2 nye ting, måske. Yep. Bare en enkelt eller 2. Ja. Godt. Der var også et spørgsmål her. Jeg kommer fordi jeg vil gerne kunne forstå min hund så godt som muligt. Og det håber jeg at blive bedre til. Jeg synes, jeg er okay, men man kan altid blive bedre. Vi kan altid blive bedre til det hele. Uanset hvor dygtige vi bliver, så kan vi i min verden i hvert fald altid blive endnu dygtigere. Ikke? Er der andre, der har, altså ud over at trække, at min hund trækker? Fint. Ingen forventninger. Så er der kaffe, og så bliver det nemt. I kan komme med mig herop, så kan vi holde møder, så kan I andre drikke kaffe. Nej. Men jeg skruer det ind, fordi at så vil jeg også godt lige tilfredsstille her og se, hvordan at vi kan komme derhen. Ikke? Målet for i dag. Der er jo selvfølgelig et mål for det her. Og det er, at det er det skæve på tårn Pisa. Vi arbejder jo i billeder. Jeg arbejder rigtig meget i billeder. Derfor laver jeg også alle de her slides i billeder, fordi at hunde arbejder 100% i billeder. De gør ikke andet. De arbejder kun i billeder. Og det gør de fleste af os også. Der er også nogen, der bedst kan lide at læse så meget på en hjemmeside, men de fleste vil faktisk hellere bare se en video. Og kan du ikke fortælle mig, hvad du... Jeg vil egentlig bare hellere høre dig, ikke? Men målet for i dag, det er, du lærer, hvordan du selv kan. Altså, hvordan I selv kan gøre de her ting, ved at lave nogle forandringer i det her. Så har jeg 10 grundregler. De er rigtig lange. Det er dem, I sidder med i hånden, i den grønne. Det er alle dem. Dem går jeg slavisk igennem
rigtig slavisk igennem, fordi et er jo at læse det, og så er det dødbider, for der er kun ét billede af en hund igen. Og det er rigtig røvsygt at sidde og læse en hel brochure. Så jeg går den slavisk igennem med jer i anden halvleg, altså efter pausen. Hvad betyder det? Hvad er det egentlig, jeg har skrevet? Hvad er det, der står? Så det er det. Og så der er nogen... mange af vores kunder, det grund til, at jeg har skrevet det, det er, at mange af de kunder, vi har, sådan rent, der kommer hjem hos os, kan ikke komme på en anden træningsbane. Altså, de har prøvet at sige, det går, du kan stå over og pille navle, ikke? Fordi din hund laver udfald, og den laver de her ting mod andre. Så det bliver svært for os. Og det her skulle gerne være med til, at hvis vi får lavet alle de her ting, jamen, så kan I rent faktisk komme på en træningsbane. I skal jo ikke alle sammen komme hjem til os, behøver I ikke. Der findes masser af sindssygt gode træningsbaner derude i verden, og dem skal vi bare bruge. Vi skal bare være bedre til at bruge dem. Men det kræver også, at vi skal være velkommen til at komme der jo. Det er klart. Og jeg kan godt forstå, at der er nogen, der siger, står der en stor rottweiler, stor chef og siger, og prøv at høre, det er ikke sjovt. Men mindre det er det, man arbejder med. Fordi vi har lige 10 eller 12 andre kursister, som ikke har samme issues, og dem går vi jo som trænere hen til og siger, nå, okay, så tager vi det der, og så kan Maj-Britt bare stå derovre i hjørnet med sin chefer, og så kommer Maj-Britt ikke tredje gang, fordi det gider hun ikke. Og så står vi andre, det var egentlig også meget rart. Så er hun væk. Det er jo det, der sker. Det er det, jeg hører, der sker. Det er det, jeg ser, der sker. Jeg har set det selv rigtig mange gange, og jeg har også været en af dem, der har, så godt, før i tiden. Sådan har jeg det bare ikke i dag, for jeg synes et eller andet sted, det er ærgerligt, at det er, at de ikke også skal have en chance for at se, hvordan vi kan gøre de her ting. Så det skulle gerne gøre jer parat til det her også. Sæt lidt low. Good dog.